Her har vi inde i cellen, og her har vi ude i cellen. Her har vi kaliummolekyler og natriummolekyler. Her har vi en ionpumpe, og ionpumpens funktion er at opbygge en spændingsforskel, og det vil den gerne gøre ved at pumpe alle natriummolekyler ud af cellen, og samtidig med vil den så transportere alle kaliummolekyler ind i cellen. Og det gør den ved, at der er 3 natriummolekyler, der sætter sig til pumpen, ved der bliver tilført ATP, så den kan åbne. Den åbner, og natriummolekyler rører ud, og her kommer der så 2 kaliummolekyler, sætter sig fast på ionpumpen, den lukker, og den åbner så det rører ind i cellen, og det samme kommer der 3 nye natriummolekyler, sætter sig til ionpumpen, hvor det så bliver tilført ATP, ATP'en rører væk igen, så kan de komme ud cellen, og samme sker så, at der kommer 2 nye kaliummolekyler ind, den lukker, og så åbner den, og så rører de ind i cellen.